Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil vi spille noget. Hypixel, og det er Skywars. Og vi venter lige på, at Magnus han kommer ind, så vi også kan tage gameplay med ham. Og vi skal lige hurtigt join team med ham. Og bare så jeg ved det er første gang for Rasmus. Jeg ved ikke om det er for Magnus. Vi har spillet det sammen før, Mads. Så jeg har spillet det før. Ja. Det har jeg. Mads, inviterer mig. Er du inde? Du skal prøve. Og vi Er du inde under Skywars? Hypixel. vi er team, og så skal vi prøve at flække nogle andre. Ja. Vi kommer ned til solo nu. Skywars. Ja, det kan godt være, at jeg kommer til at Er du tage inde under Skywars? Du skal ikke gå i gang med en. Ja. Inviterer mig. Jeg kommer. Så. Nu er vi snart ved at være der. Og jeg og Magnus, han hedder Sådan der, så er jeg med igen. Woo! Ja, og det er ikke specielt, at jeg... Så lad os komme i gang. Vi starter en masse. Jeg starter en. Ja, og vi tager en helt normal solo. Så vi ikke er sammen, eller hvad? For Vi er fanden. tre, vi kan ikke være sådan en team på mig. Kralle, kalder jeg det. Nå, fuck Det er det. fandme et godt navn. Kralle. Nej, det er bare lidt. Det var... Kralle. Mads. Det lyder lidt. Så du hvad jeg fik. Nej. Okay, jeg er ikke med på, at hvis vi ser hinanden, så flækker vi ikke hinanden. Nej. Vi flækker natter hinanden. Fuck, jeg har meget. Prøv at se mig, Mads. Kralle, bare så du ved det, alt det gode er inde i mit liv. Ja, der kan være diger eller sådan noget. Ja, også det. Men også alle Jeg vil have mine. min, jeg får min jernpickaxe. Jeg svår bare en masse. Jeg svår bare en masse, så jeg kan komme den. Ej, så har jeg ikke set, at jeg havde egetræsplanter på mig. Fuck, jeg døde. Og jeg havde virkelig godt stof på mig. Jeg var lige kommet herind. Lige kommet over på den anden side. Ralle, jeg kan se dig. Hop. Ja, sådan Ralle. Ralle, pas på dig herinde. Ja, prøv at kigge i kisten herom. Ja, om på den anden side. Her. Jeg dækker dig bagfra, Ralle. Nå, undskyld Ralle. Det var dig. Ja. Dejligt. Okay, kom. Mads, der er her. Den der. Der er leather boots. Kom, der er en kiste herovre. Bare samle alt op i kisten. Ja, Vi mangler kun at dræbe en. Så har vi vundet, Mads. Nej, så skal I dræbe hinanden. Hey, det er ikke nu for helvede. Nej, du slog mig, så vi står lige. Er der ikke noget i den her kiste herovre? Fuck, prøv at se, jeg har en fiskestand. Tilbageslaget. Bagfra, Ralle, bagfra. Mads, bagfra. Hvorfor mig? Ralle, bagfra. Kom så. Ja, good job, boys. Ja! Nej, det var lige ved, han røg ned. Jeg har æg. I skal kæmpe mod 2. Der er en, der skyder med snøbolde. Nå, er du død? Ja, jeg er død. Jeg tror ikke, du er død. Mads, pas på, han kommer her. Ja, sådan Mads. Det var mig. Der er også en over på øen herovre. Pas på, Ej, har du en yes. bue? Hacker. Han hackede. Okay. Se, nu er der en herovre. Til venstre. Ja, sådan. Jeg kigger. Han står bag en mur. Han er deroppe. Han har dia svær. Men han er ikke specielt god. Mads, jeg graver en vej derovre. Du kommer. Gå væk. Nej, jeg skal ikke. Jeg tager min. Fuck, man. Sådan, boys. Han har 7 liv tilbage. Mads, du kan lige præcis ikke ramme ham. Nu gik han ned i sin grotte. Han er hernede, Mads. Chest has been refilled.
Så, der er han. Nu er han her. Den. Ralle, kig om han kommer. Han står hernede nu. Target, du skal from DK. Hvad fuck skal der ske for de her test? Chainball. Okay, nu går han op ovenpå. Vær klar. Ralle til væk. Ja. Only 5 minutes to go. Nej, han tager en charming. Han enchanter nu. Mads, du har diagear. Ralle, pas på, at han Hvor kan man enchant henne? Enchanting tables. Fuck hvor godt. Nu er han nedenunder, boys. Ja, det bliver også. Ja, hvor er han? Så han er nede nu. Og jeg har Nu kommer han op. Mads, han er oppe nu. Pas på. Ja, Han hvor er bygger han? en mur. Han er bag muren. Mads, du kan ikke skyde dig om. Mads, kom herover. Mads, han prøver bare på at lade være med at blive skudt af jer. Mads, jeg graver en vej over til. Grav en vej ind igennem den der dør. Jeg har en pickaxe på mig. Ja, så vær klar til at dække hinanden. Ja. Nej, Mads, din. Hvad fuck skal der ske? Du går ind foran. Ja, men jeg skulle lige til at bygge en vej, mand. Jeg var her først. Jeg stod der lige der, så går du ind foran og skyder. Nej, du kan ikke skyde den, når jeg står på. Magnus, hvor er han? Han er i sin hule. Han er bare ude på at vinde sammen med dig, Mads. Hvor lang tid er det? Nu kommer han op. Slash. Ja, Mads, du kan sidde. Kom da. Ralle, jeg kan se dig. Kan du? Mads, han tager en ind på. Mads, Skal på mod over. game Mads, vandt du? Ja. Woo! Winner! Så Ralle. 2 marks. Det er sådan, Mads, man vinder. Og det ved du bare. Og det, nu har vi så set Sådan, Mads Mads. vinde. Og Mads, skal vi ikke tage sådan, hvor det er, at kan man ikke spille sådan, vi er 5 sammen? nu har vi Prøv at tage taget sådan, en, vi alle sammen kan være sammen, mindst. nu har vi taget en sådan, Hvor langt kan jeg optage? Okay. skal vi til at stoppe videoen? Nej, vi skal da have en. Vi skal da have et game mere. Vi skal have et game mere. Okay, sidste game. Ja, Så lad os håbe, Magnus ikke dør så hurtigt igen. det er jo fordi, jeg blev skubbet. Så lad os tage en normal team. Nej, du har teams. Nej. Og det team så mange, på hvor mange... Okay, return. Return til lobby. Ja, det har jeg. Godt. Okay, Mads, vi er alle sammen, men der sker ikke noget ved, vi er lidt flere. Her, Mega. what, der er en anden en der har en horse. Hvad er det? Mega mood. Hey, prøv at følge efter mig. Kan I se mig? Vi skal like... Kom. Jeg er helt ude i siden. Det er der mange, der er, Rasmus. Nu er jeg inde i en af de der runde cirkler. Helt Nej, nede. Ralle. Hvor er du? Der. Magnus. Jeg vil prøve at se, om jeg kan se Magnus. Nej, du løber væk fra mig. Du kan ikke se det længere. Der er edderkoppen, mand. Der er Magnus. Ind i midten. Ej, så fandt jeg en anden, så nu er det sådan, skal vi se. Ind i midten. Jeg står og hopper. Skynd dig. Hej, Ralle. Der er vi alle tre. Hej Mads, Jeg står herovre. kommer vi 3 sammen? Ja. Ja, og så 2 mere. Okay. Jakob og... Ja, Jeg har den her de kiste har her. bare været gode, dem der. Jeg håber ikke, de stjæler mine kister. Ja. 4, 3, 2, 1. Nu. Det er godt det her. Jeg har 2 diamond pickaxes. Og jeg har, Ja. jeg har en enchanted bue. Og jeg har en lavaspand. Det er jeg også. Og der er en, der kastede et... Nogen, der mangler et sværd. Mig. Jeg gør... Jeg dropper en ned til jer. Nu. Hvor er han? Bag dig, Ralle. Nej,
Mads, har du ikke også et mere? Nej. Jeg har en økse. Jeg har også en økse. Jeg har en bue. Hey Magnus, jeg har en dårlig bue, vil du have den? Så kan vi dele pilene. Jeg har en normal. Jeg kill. Okay, Ralle, jeg skal have en bue. Ralle, jeg skal have en bue. Jeg vil have en bue. Og en pil. Bue og pil. I believe, jeg vil have en bue. Og pil, Ralle. I believe, jeg vil have en bue og pil. Jeg har en bue i kraft 1. Jeg er min over til den. Fuck ham, hvad vi spiller med god. Fuck dem, vi spiller med god. Når man spiller team, er det ikke så et helt team, der kan vinde? Jo. Ja. Og lad os håbe, vi vinder. Det gør vi nok. Der er sgu en lille chance for det her. Hvor mange timer? Det er 100, og der er 5 på hver hold. Så er der 5 på hold. Jeg er over på dem, som vi skød mod sø. Hej Ralle. Hej. Jeg kan se dig. Hej. Magnus, er du død? Nej. Nu er der kun 31. Jeg har Du er bygget langsom dem. til at bygge derovre, Ralle. Jamen, jeg kan se dem der, hvor jeg er bange for, at de kommer ud og skyder. What's up? Prøv at se her, Ralle. Nu er jeg gået over på nogle andre øer, og så kom det ind til midten. Og det er kun hurtigere end dig. Det er mig lignede før. Flot. Ralle, der kommer ikke nogen. Der skal en, der skyder efter dig. Inden for midten. Derinde. Der er nogen der. Ikke alligevel. Bare på midten. Der er en, der skyder efter mig. Men der til gengæld er bare nogen, der skal efter mig. Jeg har ikke kill. Fuck, mand. Fuck. Mange spillere er der tilbage. Jeg dør nu. Jeg er død. Er du død? Ja, er du også? Nej. Hvor er du henne? Er du stadig? Det er kun mig fra mit team. Ja, for vores team. Magnus, bare hoppe ned i døden, eller hvad end du vil. Ja. Så når Magnus er død, Ja, jeg så... fandt den næste. Der er 8 teams tilbage. Når Magnus er død, så stopper Ja, så stopper den her video. Der var en... Og det er i hvert fald ret snart, tror jeg. Magnus døde. Så. der... Det var vist... Det var en, der skubbede ham ud over kanten. Så. Nej, han faldt. Husk at like, og hvis du ikke allerede har, så abonner. Det hjælper rigtig meget, og måske lave flere videoer. Så Måske flere Skywars. ja, skriv i kommentaren, hvis I gerne vil se mere Skywars. Eller en byggekonkurrence. Ja, eller alt det der. Ja, inden Hypixel. Farvel. Farvel.